Mine konkrete symptomer i forhold til PTSD, er der masser af ting, der kan ske i kroppen. Det vil sige, at min puls den stiger, og at hele den her, hvor man kan kigge sig rundt og tænke, det er utroligt, at der ikke er nogen, der kan høre mit hjerte banke, fordi det er jo på vej ud igennem brystkassen, og sveder, og alverdens ting og sager. Og problemet er, at det er enormt svært at finde ud af, hvornår det dukker op, før at det ligesom har været stået på i noget tid. Han lukker sig ude, altså bliver ikke en del af det sociale, som han plejer at være. Han har mareridt, han sveder, han kan få angst, når vi er ude blandt mange mennesker. Hans symptomer mere, men der er jo så mange, men de er ligesom inkorporeret i forhold til, hvilken situation man er i. Det er sådan det, der skal være det vigtige hernede, det er det der med, at der er nogle hyggelige ting, og der er nogle ting, der ligesom, ja, får en til at kunne sidde og føle sig hjemme og føle sig tryg her. Min kælder er sådan et tilflugtssted. Der er en indgang ind til rummet, fordi når det hele det kører på mig, for eksempel sidste nytårsaften, det her med, at jamen, hvor raketterne begyndte at køre det hele og sådan noget, så er der noget mere ro hernede, og der er sådan noget trygt. Det er hårdt arbejde, fordi den ligger ligesom som tåge over, ja, den ligger ligesom som tåge hen over Andreas, og den tåge, den kan nogle gange være let, og andre gange, så kan den være meget tung og ugennemtrængelig. Bare I to. Det er her. Da jeg fik stillet diagnosen, kan jeg huske, jeg var ved min psykiater. Jeg blev henvist til den første der, det var hende, der ligesom konstaterede det. Og det første, hun sagde til mig, det var sådan, nå Andreas, hvad tænker du så? Hvad er her med, at du kommer? Og så siger jeg, jamen det er meget nemt, altså jeg er jo syg, og du er læge, så jeg regner med, at nu giver du mig to piller, og så æder jeg dem, og så siger du, ring til mig på mandag, hvis det ikke er gået væk. Jeg har en klar aftale med ham om, at han ikke dør før mig, så det bliver en gammel hund. Man kan lære at leve med det, og man kan lære at interagere med det, men det der i, at den sidder der, og det vil den gøre resten af livet, det er enormt hårdt, især når man står som en ung mand og egentlig sådan tænker, det er jeg da styr på, jeg skal da bare ud og give den gas sammen med alle andre. Altså, han kommer sønderligt diagnose PTSD'en, kan man sige, fordi måske så der er måske mange, der har med den, at om det er rart, så har jeg ligesom papir på et eller andet. Men for rigtig mange veteraner, og mig selv inklusiv, der er det absolut ikke noget, der er en præmie at få, kan man sige. Det er mere det der i, at jamen, så er du i den, og det vil sige, at så er jeg berettiget til noget hjælp i forbindelse med noget behandling eller noget et eller andet. Men det er også samtidig en, der fortæller mig, at jamen, der er rigtig mange af de ting, du kunne før, som du ikke rigtig kan. Jeg kender Andreas i 4 år, og på de 4 år, der har han godt nok gennemgået en udvikling, der er helt vildt. Så jeg måske er blevet for bevendt i forhold til, at jeg tænker, så lige om lidt, om 10 år, så er han bare rask. Det ved jeg godt, det er han ikke. Men virkelig, altså han er gået fra at tage rigtig mange piller til at komme i terapi og ligesom på den måde få det bedre og bedre. Og også ligesom acceptere, okay, jeg har noget her, jeg må arbejde med. Hvor tidligere, der var han sådan, nej, det skulle han ikke arbejde med. Så måtte han få nogle piller, fikse problemet og på den måde. Så på en eller anden måde har han ligesom fået Andreas til at gå ind i sig selv. Og så ja, så har jeg jo en eller anden forventning om, at det vil han jo fortsætte med at arbejde med. Fordi nu er han ligesom åben, hvis man kan sige det på den måde. På de dårlige dage, der bare i det sekund, at telefonen den ringer, jamen, så kører pulsen, og adrenalinen kører, og tankemylder er der, og så videre. Nok til, at jamen, har telefonen ringet, og det er et nummer, jeg ikke lige nødagtigt kan se, at det er den nære familie, eller en af mine meget tætte kammerater, jamen, så er det nok til, at så går jeg op og skal sove en 3-4 timer igen. Hans gode dage, der kan han alting. Altså, der er der ikke grænser for, hvor verden skal ende, eller hvor den skal starte eller slutte. Hvor de dårlige dage, der er det bare sup ind, og så bare
der er ligesom sådan en filter for, hvor at så kan han ikke overskue noget som helst, selv den mindste lille ting, hvor det ligesom er mig, der skal tage ind, gå ind over os og hjælpe og sige, så gør vi det, eller okay, du får lov til at slappe af her. Der er noget hygge hernede, hvor man ligesom kan få lov til at falde til ro og få pulsen ned, uden at ja, skulle tænke over alt for meget. Det kan godt være, at han vågner op en morgen, og så siger han, jeg kan altså ikke noget i dag, jeg skal bare slappe af, jeg skal bare have fred og ro og sådan noget. Så siger jeg, men det ville også virkelig være dejligt, hvis at hækken nu blev klippet. Det kunne jeg godt tænke mig. Og så siger han, så går der lidt tid, og så accepterer jeg også, at han godt må gå ned og sætte sig og sådan noget. Så lige pludselig så kan jeg godt se ham stå med en hækkeklipper. Eller... Men hun presser mig en gang imellem, og det gør hun, tror jeg, både kærligt, men også nogle gange netop for at holde mig til ilden, når det er. Fordi jeg kan sagtens, og har jo gjort, inden jeg mødte Mette, sagt, fint, nu trækker jeg mig lige 14 dage, og så kommunikerer jeg ikke med nogen udenfor. Og det er jo selvfølgelig svært, når vi bor sammen, når vi er gift. Så derfor så er det klart, at jamen, det gør hun. Hun er med til, at man kommer op om morgenen, og at jeg kommer i gang, og at jeg gør et eller andet og foretager mig noget. Jeg gider ikke hele tiden at arbejde med livsstilen eller sygdommen, PTSD, fordi så kan den også bare få os ned i en eller anden spiral, hvor jeg prøver nogle gange lige at stikke ind. Og så er jeg også menneske nok til, at jeg kan sige, okay, jeg kan godt se på dig i dag, du skal du ikke. Men ligesom at sætte barnet sådan her, og hvis han så kun når hertil, så er det fint nok, men så er han da kommet altså det stykke længere i forhold til, hvis den var her. Men det er alting i tanken. Det er medaljerne og fra gennem tiden, og mærkerne fra de forskellige missionsområder. Og jamen, det er jo alt sådan noget, man samler, alt sådan noget, der er med til at skabe ens identitet igennem så mange år. Så selv paraden får lov til at ligge her. Nu er det efterhånden ved at være lidt støde, men det er jo stadig en del af en.